til. Mit navn er, som det fremgår af programmet, Allan Flyvbjerg, og jeg har den store glæde at være dekan ved fakultetet her på universitetet. Og det er mig en stor glæde at byde alle sammen rigtig hjertelig velkomne til denne lægevidenskabelige kandidatafslutning ved Faculty of Health, som vi kalder os, eller bare Health i daglig tale. Jeg er glad for, at så mange har haft mulighed for at møde frem i dag. Vi er faktisk hele 650 mennesker, nogen herinde og resten i vandrehallen ude til venstre. Og vi prøver faktisk for første gang nogensinde at streame seancen live, således at I kan se det live, man kan se det live ude i de tilsynende gemakker, og man kan sidde som ind på den anden side af kloden og se det også. Velkomsten den går selvfølgelig først og fremmest til festen i dags hovedpersoner, nemlig de nye læger. Men det gælder også de mange pårørende, der er mødt op i dag. For selvom I nu har nået et meget, meget stort mål, en milepæl i jeres liv indtil videre, så ved jeg, at der er nogle backinggrupper derhjemme, der har hjulpet jer hele vejen igennem med at komme, hvor I er til. Det vil altså forældre, kærester, ægtefæller, bedsteforældre, børn, alt muligt andet godt folk, der er støttet omkring, at I sidder her i dag og kan være glade for, at I er blevet læger. Jeg kommer tilbage til det meget senere. Lige inden jeg går ind til den egentlige tale til jer nye læger, så vil jeg byde velkommen til vores festtaler, Mads Koch Hansen, og ham kommer jeg også tilbage til det senere. Jeg er for første gang også på iPad, så jeg håber, det går uden, at den bryder ned eller lignende. Så må jeg jo improvisere. Faculty of Health har i dag afsked med 140 nye læger, der alle sammen skal aflægge lægeed lidt senere i eftermiddag. Til jer nye kandidater skal lyde rigtig hjerteligt tillykke med jeres veloverståede eksamen. Der er to tidspunkter, at det er altid sjovt at være dekan, men der er to tidspunkter, hvor det er særligt sjovt at være dekan. Det er i januar og september, når jeg tager imod helt op mod 250 nye forventningsfulde studerende, som skal til at starte på studiet. Et andet tidspunkt, hvor det også er rigtig spændende, det er en dag som i dag, hvor man sidder og ser også på nogle forventningsfulde, lidt mere modnede mennesker, der ser også lidt trætte ud. Så det er i det hele taget en stor fornøjelse at være dekan, men specielt når man starter de medicinske studerende og sender dem ud i det virkelige liv lidt senere. Jeg håber, I har haft nogle gode år, og vi er i hvert fald glade for, at vi har haft mulighed for at dele mange år, ikke mere end 6-7 år med jer. Det kommer jeg også tilbage til lidt senere. Den første melding, jeg skal give til jer, det er, der er brug for jer, I får travlt. Der sidder mange forældre og tænker, er der egentlig et job til dem derude? Men det er der. I er en efterspurgt vare. I er fyldt op med en masse viden og teori. Det skal nu omsættes til praksis, når I om kort tid begynder på jeres kliniske basisuddannelse. Det kan være overraskende svært at starte som nybagt læge. Jeg taler af egen erfaring. Jeg husker det som noget af de mest stressfulde år. Nu skal jeg ikke gøre alt for nervøse, men det er faktisk noget, der trækker fortænder ud. Det kommer I til at mærke om lidt. Det der udfordring, det er, at I er nyuddannede læger. I skal til at forbinde en stor, stor teoretisk viden med, hvordan bruger man det i praksis. I har øvet jer lidt under studiet, men det er alligevel svært. Men jeg tror, I vil erfare alle sammen, at i takt med, at I bliver dygtigere og dygtigere og dygtigere, der bliver også mere og mere konfident og mere og mere selvsikre, uden at blive hovne af den grund. I tilhører en årgang, som jeg berørte lige før, der har rigtig gode fremtidsudsigter. I er en efterspurgt og eftertragtet gruppe. Der er fortsat lægemangel på sygehusene, ude i praksis på universiteterne. Der ønsker både de basale institutter og de kliniske institutter endnu flere gode læger til forskning og til uddannelse til undervisning. Og der er ingen tvivl om, at både lægeindustri og alle mulige andre områder inden for sundhedsinnovation, der kan man bruge jeres kompetencer. Så jeg tror faktisk, at lægeuddannelsen er en af de uddannelser, der har den bredeste anvendelsesmulighed som sådan. Så I skal nok få arbejde. Så jeg er nødt til at sige, at selvom det er svært at spå om fremtiden, så er det svært at opretholde pessimismen lige i det her tilfælde. På Health, der satser vi meget, meget stærkt på, at lægeuddannelsen hele tiden skal blive bedre og bedre og bedre. Det er vores ambition, at vi skal have, som jeg berørte før, den bedste sammenhæng mellem teori og praksis. Og vi gjorde faktisk en meget, meget stor indsats, som jeg blot har overtaget fra nogle dygtige folk før. Jeg var dekan og havde for uddannelsesområdet at gøre, nemlig en helt ny reform af vores uddannelse, der gør, at de kliniske læger, vi uddanner de kommende år og fremad, er meget bedre klædt på, end I er, men I nu, jeg tror, I er gode nok til at udføre det, I skal. Det skød vi i gang i september 11. I skal nok klare jer, men der er ingen tvivl om, at der bliver endnu bedre læger i fremtiden med den nye uddannelse, der begynder at blive rullet ud. Et andet mål for os, det er at have en meget høj gennemførelsesprocent,
Og når vi ser på Uddannelsesministeriets tal, så har vi en gennemførelsesprocent på over 80%, og det tæller med samtidig med, at vi har en meget, meget god og høj kvalitet. Vi får ingen anmærkninger fra Uddannelsesministeriet. Et tredje mål, det er at have et godt studiemiljø. Her i formiddag, der skulle jeg give et interview, som bliver sendt ud altså til den interne Aarhus Universitet hjemmeside, som en velkomst til de kommende læger, der nu, eller studerende, der starter på alle vores uddannelser efter sommerferien. Og der er nødt til at sige, at modsat mange andre uddannelser, der er lægeuddannelsen, den er simpelthen præget af nogle folk med en helt speciel social støtning. Altså man er god ved hinanden, man finder sammen i grupper, man har simpelthen den her sociale tilgang. Og det gør faktisk, at når vi måler det i vores undersøgelse, så helt op mod 93% af jer synes, at det har været et rigtig, rigtig godt forløb. Man føler sig en del af et fagligt fællesskab osv. Og jeg tror faktisk, man, hvis ikke man havde nogle kompetencer, så får man nogle kompetencer, man kan bruge i sit virke som læge. Meget, meget vigtigt. Nogle af jeres fremtidige forpligtelser som læge, de er jo nedfældet i det her traditionsrige lægeløfte, som I skal aflægge ed på senere i dag. Løftet det blev indført i 1815, men det har sin rod helt tilbage til en hippokratisk ed fra det 15. århundrede før Kristi fødsel. Der er fra tid til anden, det er faktisk lidt et indspark til talen her, jeg har fået af den tidligere dekan, Søren Mogens. Jeg mener stadigvæk, det holder vand, Søren. Der er stadigvæk nogle gange måske en diskrepans mellem de høje idealer, der er, for det at arbejde som læge, så det der i lægeløftet, hænger det godt nok sammen. Vi er i en moderne tid, hvor der er politiske ønsker om øget privatisering, således at velbemidlet måske kan komme forrest i køen. Og der er det altså vigtigt, når man skal være læge, at man husker de her gamle, vigtige ting, der er i lægeløftet, og det kommer jeg tilbage til, når I skal afgive jeres lægeløfte. Så jeg vil nu her til sidst lige endnu gang sige tillykke med overstået eksamen. Jeg ønsker jer held og lykke alle sammen med jeres videre uddannelse og fag, og tak fordi vi må dele de her meget, meget vigtige år af jeres liv sammen med jer. Jeg skal nu, som vi plejer, give ordet til en repræsentant for jer, nyuddannede læger, og det er Kan Med, det lyder jo meget godt, Kan Med Katrine Sønde Vejle. Og inden Katrine kom op, så er jeg nødt til at sige, at Katrines bedstefar, Flemming Vejle, han sidder derhjemme og kigger den her stream, og han er faktisk en af mine aller vigtigste mentorer gennem mit liv som læge. Så Flemming, hvis du sidder derude, ha' det rigtig godt, og tak for din støtte, som gjorde, at jeg ikke blev en fuldstændig umulig læge. Men Katrine, med det meget savnomspundne navn Vejle, please, kom op her. Værsgod.